Min far fortalte mig om et hemmeligt sted ved verdens ende. Hvor dragerne bor. Den 31. januar. Hvad nu, hvis det findes? Kommer der mere magi? Han er ikke den eneste. Meget morsomt. Flere udfordringer. Jeg udsletter alt, hvad du har kært. Jeg vil aldrig give dig tandløs. Og flere drager. Tandløs har en kæreste. Et sidste episk eventyr. Sådan træner du din drage 3.